efter nyhederne, så får vi besøg af to tidligere indsatte fra Vridsløse Lille Fængsel. De er med i det efterhånden meget berømte fangekor. Det lyder blandt andet sådan her, når de synger. Den, som har elsket mig højst, er min mor. Nu har fangekoret også fået sin egen bog, der fortæller nogle af fangerne om deres historie og koret. Efter nyhederne, der snakker vi videre med korets ildsjæl og altså to af de tidligere indsatte, vi ses. Nuværende og tidligere kriminelle i fra Vridsløse Lille Statsfængsel har igennem 17 år sunget om deres liv, anger, håb og drømme i det efterhånden berømte fangekor. Fra i dag så går man så bag om nogle af alle de her medlemmer, og man kan læse om deres historie og om koret i den her nye bog, der hedder Fangekoret. Godmorgen og velkommen til dig, Louise Adrian. Du er korets ildsjæl, kan man sige, og mangeårig leder. Også velkommen til Flemming og Jørgen. I tidligere ansatte og medlemmer af det her efterhånden meget berømte fangekor. Indsatte, ikke ansatte. Undskyld, sagde jeg ansatte. Ja, det var en fejl. Det er indsatte, ja. I er begge to dels prøveløsladt og løsladt. Men I synger med, stadig med i kor. Hvad er grunden til, at I har lyst til at være med i kor, som de fleste jo forbinder med at være kriminel og indsat i et fængsel? Altså det at sidde i fængsel, det er en tilstand. Og fordi at man bliver løsladt på en dato, er det ikke nødvendigvis, at sjælen følger med på den dato. Det at synge i koret har inde i fængslet været en total frihedsoplevelse, og det at synge i kor, det ved man fra hjerneforskning, at det frigiver en masse dopamin, og det giver os også mulighed for at reflektere oven på al den anger. Selvkritik og selvhed, som man føler. Er det det samme for dig, Jørgen? Nej. Altså, jeg startede jo i koret, fordi man fik 18 kroner for det. Det er klart. Så det var, ja. Så det var mere end en timeløn, jo. Så det var ikke, fordi du havde en smuk sangstemme, du tænkte, jeg var i kor? Jeg stod og mimede i 2 år sammen med en anden en, men det var jo før Louises tid. Ja. Og jeg må sige, jeg er lige så meget i fangekoret for Louises skyld, fordi hun har givet mig så mange gode timer inde i fængslet, som der ikke eksisterer normalt. Altså man kan gå til besøg, og så ens kæreste blev bidt af naboens hund, og der er problemer, der er ditten og datten. Men ned i kirken, der er fred, der er Helle og Louise. Og der sidder du, Louise, og i bogen der kan man læse, at du bliver kaldt mor, gudinde og engel. Du har også fået flere priser for din indsats. Hvornår vidste du første gang, altså du har jo startet det her kor op for 17 år siden, at du gør en forskel, som vi også kan høre fra rigtig mange indsatte? Det var egentlig første gang, at der kom pressedækning på, at jeg så kunne læse i aviserne, at hvor meget det betød for gutterne. Men indtil da havde jeg bare, hvad skal man sige, registreret den ændring, der skete med dem, fra at de kom ind, og de var på minus og negativ eller knækket, og så oplevede den glæde, der sådan vokser frem med årene. Så de der små forandringer hele tiden har jeg kunne mærke. Og se deres selvværd, at det voksede med årene. Og så netop den der overraskelse over, at nogen fortsætter efter de løsladt. Det er som at få en masse igen. Tænk, at de gider at blive ved. De kunne komme ud og starte et nyt liv og lægge hele den der fortid bag sig. Så det er en måde at mærke, at det betyder rigtig meget for dem, at de er i koret, og hvad det betyder under afsoning, at de fortsætter bagefter. Lad os lige se en smagsprøve på, hvordan det så lyder, når I synger. Det eneste sted, hvor man glemmer igen, er stedet, hvor Gud, han viser os hen. Hvor straffeattesten ikke er plettet, bag himmelens porte er frelsens fægte. Ja, det er jo jeg selv, der skriver teksterne, og så sætter Louise musik til. Flemming, du har været løsladt i 9 år, du har siddet inden for narkohandel og har været narkoman, er clean og har været det i rigtig, rigtig mange år. Altså, kan du prøve, det er nok svært for rigtig mange af os, der ikke har prøvet at sidde i fængsel, at fortælle, hvad det er for nogle tanker, man har inde i fængslet, som så det her musik kan hjælpe på. Jamen, man har jo en masse med i skabet. Man har familie, man har svigtet. Børn, der er forlig, som er i familiepleje, og alt det selvanger, men som er man er stoftårerne letter. Det er ikke sjovt.
man bringer sig selv ind i en tilstand, hvor man ikke forholder sig til det, mens man sidder i fængsel, men at komme ud, samtidig med, at man bliver pålagt en kæmpe gældsbyrde. Alle de ting, der skal gøres op med, der møder man så meget modstand, og det er jo ikke lige noget, der lapper på ens selvforagt. Fordi det er det, man har, altså selvhad og selvforagt, når man sidder i fængsel? Ja, det er det. Ja. Så man ikke kan få afløb for. Det er ikke noget, du snakker med de andre om. Det er en bindehård mandesubkultur, du lever i. Ja. Så der er ikke plads til at sidde og ynke. Nu siger du selv det her ynke og selvhed, for der, lige nu er der jo en debat kørende i forbindelse med et program, som kører på DR1, som hedder Restaurant bag Tremmer. Det er kokken Claus Meyer, som har taget en masse indsatte i Fredsløse Lille Fængsel med i et tv-underholdningsprogram, hvor han forsøger at lære dem at lave mad. Louise, I har optrådt offentligt rigtig, rigtig mange gange med fangekode udgivet CD'er. Har I oplevet den her kritik altså af, at man gør hårdkogte kriminelle til ofre, eller man tænker mere over dem, gør dem til tv-underholdning frem for at tænke på ofrene? Nej, det har vi faktisk aldrig oplevet, og vi har optrådt i 280 kirker i årenes løb. Og jeg har 9 mapper med artikler, som bare roser projektet og koret. Men jeg tror også, det er fordi, at koret har et budskab, og det er budskabet ikke nogle selvforherligende forbrydere, som ligesom bare står ved, at det er fedt at være kriminel, og lad os fortsætte i den bane. Korets budskab er, tak fordi, at vi må få lov til at optræde, tak fordi I vil høre på os, og undskyld. Og det er ligesom rammen for de tekster, de skriver. Og folk kan komme og se dem, eller de kan lade være. De kan blive hjemme. De bliver ikke bombarderet med det fra mediernes side. Og det er ikke en tv-udsendelse, men det er simpelthen et tilbud, kommer eller lade være. Og vi oplever overfyldte kirker hver eneste gang. Og har kun oplevet rigtig god respons fra publikum. Så det er helt fantastisk. Og man kan sige, det er heller ikke et projekt, som har været eksponeret i medierne for at gøre gutterne til tv-stjerner på nogen måde. Der er ingen af dem, der har lyst til det, der heller ikke i Claus Meyers projekt. Så det er, hvad skal man sige, det har en historie og en udvikling, som vi ikke kan røre ved, selvom at vi kan sige, at nu er der lige en offentlig debat, som har fokus på, på offerne, og det er rigtig vigtigt, at der bliver hjælp til dem. Men når det er sagt, så er det også rigtig vigtigt, at der kommer den her debat. Jeg synes, det er virkelig godt, rent politisk og for kriminalforsorgen, at der bliver snakket om, jamen, hvad er afsoning, og kan vi proppe noget mere meningsfyldt ind i afsoningen, så vi får nogle mennesker ud, som på en eller anden måde ikke bare er fyldt af had og vrede og knækket, men kommer ud og kan bidrage med noget. Og det er I to i hvert fald et eksempel på, og man kan også læse om jeres historie i den her bog. I skal mange tak, fordi I kom og held og lykke med fangekoret. Og nu skal vi op og have noget dejligt mad. Ja, det er sådan lidt svært at komme efter det her. Hvor er det fantastisk, Louise, at der er mennesker som dig, vil jeg bare sige.